Du kan tilgå flådestyringssystemet via en almindelig internetbrowser. Log på med brugernavn og password. Vælg sprog. Fordelen med flådestyringssystemet er, at du kan positionere GPS-enheder på et kort og spore hver enkelt enhed. Med rapportmodulet kan du generere en udførlig dokumentation for et stykke udført arbejde. Vælg mellem de forskellige rapporttyper, der er forklaret med en kort tekst. Med servicemodulet er det muligt at automatisere indkaldelsen af køretøjer til serviceeftersyn. Vælg blandt andet, om servicet skal relateres til kilometer- eller timetællerstanden. Det er også muligt at kommunikere med chaufføren via SMS-modulet, der er en tilkøbsmulighed. Via alarmmodulet kan du opsætte alarmer, der blandt andet kan varsle andre brugere af systemet. Her er der eksempelvis mulighed for at opsætte et virtuelt geofence rundt om en enhed. Alle alarmer er mulige at udsende per e-mail, sms eller direkte i systemet. Når du logger på systemet første gang, anbefaler vi, at du først klikker på fanebladet Opsætning. Her justerer du detaljer for hver enkelt enhed. Eksempelvis opretter grupper for dine enheder, samt kunder og kontaktpersoner. Ved ændringer, klik på menuen Ret og gem rettelser ved at klikke Gem. Nu er du køreklar. Klik på fanebladet Kort, og du kan se, at dine ændringer nu er slået igennem.